Hej, jeg hedder Anders Thomas Jensen, og jeg er medforfatter på filmen, der hedder A Star, som Nikolaj og selv har instrueret. Det har virkelig været en stor drøm, at gik i offensiv for at lave præcis den her film, og den her historie, som vi begge tog meget vildt. Så vi håber meget, at man ser. Vi vil fandme ikke dø, fordi det er et helt projekt.